Der er kamp om mange millioner nede i Italien, når Napoli har besøg af Lazio nummer 3. Lazio, altså med nummer 4. Napoli vinder Napoli, ja, så får de den sidste Champions League-plads fra Italien. Holder Lazio stand og får et point med hjem, eller alle tre, ja, så er det dem, der skal i Champions League-kvalifikation. Så masser på spil i sidste spillerunde i Serie A. Napoli er altså vundet de to kamp, eller to holds indbyrdeskamp tidligere i år, men så røg ud til netop Lazio i pokalen. Hvad så den her gang, Mikkel? Hvor lægger du dine penge på spil på kampen? Ja, jeg tror godt, det kan blive låst i første halvleg, så et kryds ved pausen, og så en hjemmesejr, hvis man også man føler lidt Lazios sidste par kampe, hvor de har sat til over styr til sidst i kampen. Så jeg kan godt forestille mig, at det er måske det, der sker, at Napoli får et mål i anden halvleg. Så kryds ved halvtid, og så en sejr. Jeg tror ikke, vi får så mange mål de sidste tre indbyrdes opgør, altså i ligaen 1-0, 1-1 og 1-0 i pokalen, så derfor så fortsætter jeg den tendens, at jeg spiller under 2,5 mål. Fint. Så skal jeg for, at vi skal blive glade alle sammen, jo have et tip, der passer ind. Det har jeg sjovt nok også. Jeg tror nødvendigt på, at Napoli de vinder. Lazio har haft en forfærdelig sidste uge, 10 dage her, med at være gået på bagdelen til allersidst. Så jeg er ikke så modig som Mikkel, men jeg tror, at Napoli vinder. Så en 1-0 sejr, så er vi alle sammen glade. Det er altså budene her fra os, når Napoli møder Lazio i sidste spillerunde i den italienske Serie A.